Velkommen til Schöffheide, omkring 60 km nordøst fra Berlin. Lige her lå Hermann Görings landsted og jagtslot, Kainhall. I dag, som man kan se, er det hele væk. Hermann Göring, denne ekscentriske, flamboyante, afstumpede, morfinafhængige livsnyder og patriot, fungerede som rigsmarskal, chef for Luftwaffe og den næsthøjeste rangerende person i Nazi-Tyskland med ansvaret for krigsøkonomien, opførte her et overdådigt jagtslot på en 120 hektar stor grund ud til Großdönersee. Det blev opkaldt Kainhall efter hans første hustru, den svenskfødte Karin Fock. Hun døde ung af hjertefejl i 1931 og efterlod Göring i dyb sorg. Han opførte senere en krypt på jagtslottet, hvor hendes sinkkiste blev flyttet til og opbevaret. Hermann Göring, der var flyverhelt fra 1. verdenskrig, havde mødt Karin Fock under sit eksil i Sverige i 1920'erne, efter det mislykkedes ølstuekup i München i 1923. Det var i den periode, at den senere stedfortræder for Hitler fløj luftpost mellem Sverige og Danmark. Göring var faktisk flere gange i Danmark. På Casino Marienlyst ved Helsingør var han jævnlig gæst og strøede om sig med penge. Og hans berømte jagt, Karin II, der stadig eksisterer, sejlede rundt til flere danske byer. Hermann Göring vendte tilbage til nazieliten i Tyskland og blev i 1935 gift med skuespiller Emma Sonnenmann. Og selvom der gik rygter om, at han var impotent, så kom datteren Edda til verden i 1938. Edda Göring forsvarede hele livet sin far, socialiserede med nazister, fik ingen børn og døde i december 2018. Göring havde hang til luksus, og da han i 1933 blev udnævnt til ministerpræsident i Preussen, kom det kejserlige jagtrevir Schöffheide i hans besiddelse. Og han lod opføre en toetagers trapalads i svensk stil. Arkitekten var Werner Marsch, som designede Berlins olympiske stadion. I foråret 1934 flyttede Göring ind. Han udsmykkede jagtslottet med værdifuld kunst og møbler, som for en stor dels vedkommende var stjålet i de besatte lande i Europa. Göring var den tids største kunsttyv og rådede til sidst over 4.000 kunstværker og skatte i sit hjem, og drømmen var at skabe et kunstmuseum. Chefen for Luftwaffe gjorde langsomt Kainhall til sit uofficielle ministeriums hovedkvarter, hvilket fik ham til at udvide og fordoble Kainhalls areal med en 400 kvadratmeter stor messehal med et panoramavindue magen til det, Hitler havde i Berchtesgaden, men blot lidt større. En pool blev tilføjet, en ny biblioteksfløj, en stor balsal og alt muligt andet moderne luksus, man kunne ønske sig, og staten betalte for det hele. Göring tilføjede endda en miniatyrudgave af slottet Sanssouci til datterens underhold. Kainhall havde også sin egen jagthal og eget løvebur til løver, som blev lånt i Berlins Zoo. Og på loftet havde Göring installeret sin store Märklin modeljernbane. På fotoet ses Göring og den engelske kong Edward den 8. lege med tog. Fordi Göring havde tæt kontakt til Hitler, gæstede føreren ofte Kainhall, men Hitler brød sig ikke om naturen omkring Pragslottet. Men omvendt godkendte Hitler den statslige finansiering af den overdådige ejendom mod at Göring indvilligede i at overtage opgaven med at være vært for statsgæster og udlandske honoratiores, og har således haft besøg af bl.a. kongen fra Siam, Italiens diktator Mussolini, Japans udenrigsminister og hertugen og hertuginden af Windsor, Edward den 8. og Wallis Simpson. Kainhall havde et personale på 20 personer og var beskyttet af 200 soldater og adskillige bemandede flaktårne, der kunne skyde fly ned. Göring var en stor kanon ved magtovertagelsen og frem til de store blitzkrigssejre over Polen og Frankrig. Men efter det mislykkede luftslag mod England i efteråret 1940 og især luftwaffefiaskoen ved Stalingrad i vinteren 1942-1943, falmede stjernen. Göring blev ikke længere taget seriøst af eliten,
Han endte faktisk til sidst med helt at blive ekskluderet som forræder. Göring isolerede sig mere og mere på Keinhall og dagdrømte om sin egen storhed, mens han søgte trøst ved at iklæde sig som en romersk kejser og gå rundt mellem sine kunstskatte eller tage på jagt. Da russiske styrker i 1945 nærmede sig Berlin, tømte Göring slottet og overlod Luftwaffe den 28. april 1945 at sprænge det hele i luften, mens han bragte sig selv og sine værdier til Berchtesgaden i Sydtyskland. Der blev han anholdt af amerikanske styrker, og mens nogle værker blev leveret tilbage til de tidlige ejere, så spredtes andre for alle vinde, og nogle værker udbydes den dag i dag stadig til salg. Göring sad på anklagebænken ved domstolen i Nürnberg efter krigen. Det blev hans sidste store optræden, hvor han med sit selvbedrag og manipulation troede, han kunne slippe for straf. Han blev dømt til døden, men det var alligevel Göring, der kastede de sidste terninger. Få timer før den planlagte hængning snød han bødlen og begik den 15. oktober 1946 selvmord med en cyanidgiftkapsel. Göring havde dermed fritaget sig for sit ansvar for sine krigsforbrydelser og forbrydelser mod menneskeheden. Liget af Göring blev kremeret og asken smidt i en lille å, Wenzbach, ved München. Delstaten i Brandenburg sørgede for at bortsprænge de sidste spor og fjerne resterne af Keinhall. Det mest markante, der er tilbage, er de to indgangsporte og de tilstødende huse, som engang tilhørte vagttropperne. På vagttårnene ses stadig Görings insignier, to krydsede marstalstave. Området her ved Keinhall har været magnet for skattejægere med metaldetektorer, som den dag i dag håber at finde nogle af Görings skatte. Og i søen har dykkere fundet flere statuer. Mange af genstandene kan i dag ses på Schöffheide-museet. Det sidste store fund var i 1991, da skattejæger fandt en kiste med menneskelige rester, og DNA-undersøgelser fastslog, at det retligt var Karin Göring. De blev stedt til hvile i den samme grav i Sverige, som man i første omgang begravede et lig, der blev fundet i 1951, og som man troede var Görings første hustru. Keinhall er i dag væk. Det samme er Hermann Göring, der gik i døden med den overbevisning, at eftertidens generationer ville hylde ham som en helt og stille små statuer af ham i alle vindueskarme. Men så forrygt en verden har vi dog ikke. Gudskelov.